Hvad sker der? Hvad laver du? Hvem er sidste? Væk. Jeg er død! Jeg blev skudt i skulderen! Der boller din mor, mand. Fuck, den lægter, mand! Der ned, Ibo, din lille svans, mand. Lille ude. Hvad så, Ibo? Charmot. Der er det her. Du har faldet, eller hvad? Din rokkerpøse. Skal du have den? Skal du have den, eller hvad? Lige hovedet, din lille pøse. Har du eventuelt nogle sorte, jeg kan købe? Jeg må lige sige noget. Hvad siger du? Du har nogle sorte. Bro, men du ved godt, slavehandel, det er sluttet for meget lang tid siden, bro. Det gør ikke mig i det der. Bro. Penge, bro. Nå, ja, okay, jeg tror lige, du mener noget helt fucked, bro. Det er fandme for sygt at spørge om det der. Hvad laver du? Jeg fucking rammer ham. Jeg løber højre om hus. Jeg løber højre om det blå hus. Jeg har et headpick hernede. Ind. Fuck. Allah, hvad sker der? Jeg dør. Ja, tusind dig, ikke? Og lige til sådan noget, ikke? Yeah. Tak, Kjelle. Godt, Du er simpelthen en charmetrol, Kjelle. Det er helt vildt. luttet. Du er simpelthen lige luttegøj. Godt. Tak for det. Møs. Jeg er ked af det. Du må hilse min nusse gøj. Erik. Skal jeg nok, så må du hilse din musi, søster. Det skal jeg nok. Hvad? Er du interesseret på en date, eller hvad? Nej, ja. Hun afviste ham. Bare lige speed date, eller hvad? Martin, jeg sprøjter. Det skal du have den i 4 kg. Skal vi have lige en 4 kg? Ej, hvor du beskidt, den. Hallo, åbn munden. Kom her, åbn munden. Okay, jeg filmer for din beskyttelse her. Kan vi så lige... Sådan. Det er mine slaver, der er ikke så meget at filme. Ja, det er mere, hvis de begynder at lave det der politivold, som de plejer at lave. Jamen, så er det heldigt, jeg kan lide det jo. Brother, Super, jeg tror bare, jeg stopper videoen der. Kom, Hold det i. Hold det. For det første, Nadir, sut min pik. Sut min pik, Nadir. Fuck ham. Nej, jeg er ikke brug for ting. Say sorry. Nadir, okay, kom. Nadir, kom. Sig undskyld. Okay. Nadir, kom. Sig undskyld. Okay, Nadir, fra min hjerte. Sut min pik, din idiot. Fuck you. De kan væk en blå sultane. Forklar den. Hvor er det her, Kold? Han kørte over Grønberg. Jeg har ikke det der ting på, så jeg kan se, hvor de er henne. Nej. Jamen, altså, hvad skal jeg sige, bro? Hvad skal jeg... Men det er han ikke. Motherfucking police. Hold da kæft. Ja, du er retarderet, bro. Der er fucking knæk i lortepærker, mand. Hvad så? Hvorfor sætter I mig i strips? Hallo, tag mod. Fucking lille luder. Hallo, jeg gjorde ikke noget. Mor, jeg gjorde ikke noget. Han er bare til den hen.